Velkommen hjem fra VM. Jeg vil godt lige høre lidt om Jan Ø. Jørgensens præstationer nede i Indien. Hvordan synes du, han klarede det? Jamen, jeg synes, han spillede rigtig godt. Jeg vil mene, at han nåede på et nyt niveau. Mange af de ting, vi har arbejdet med, fik han til at lykkes. Jeg synes, han viste en større stabilitet, både mentalt og fysisk, til at kunne stå distancen mod nogle af de bedste spillere i verden. Og han fik prøvet sig selv rigtig godt af i hans første VM, som hans træner, så er jeg egentlig rigtig godt tilfreds. Der var chance for mere i hans kvartfinale mod Taufik, men der slog rutinen alligevel ikke helt til, og der blev han måske lidt benådet og en lille smule koncentreret lige til at få lukket den kamp. Hvad er det, der gør, at han har nået det her nye niveau, som du snakker om? Jo, men altså, det er selvfølgelig en kombination af mange ting, men det er jo en indendt træningsindsats, arbejde med mange små ting, som stille og roligt begynder at lykkes for ham, og så en del arbejde på det mentale område. Et sted, hvor han stadigvæk kan forbedre sig endnu mere. Men det er en del forskellige ting, vi har arbejdet med, men rent spillemæssigt har det været, at han tør at spille og bruge hele banen i stedet for kun at køre angreb. Og Jan Ø, han er så rejst direkte videre og skal spille Macau Grand Prix nu her de næste par dage. Hvordan ser du hans chancer der? Jamen, det bliver svært. Der er jo selvfølgelig altid en lille smule mental mættelse efter at spille VM og være lige ved at næsten taber med 19 og 19 i kvartfinalen til Taufik. Så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige om, at han kvalificerer sig, eller hvordan han spiller på Macau. Jeg tror, han har to forholdsvis nemme første og anden runde, og så skal han møde Arvind Bhatt fra Indien. Og det er en spiller, han har tabt til 2 gange før. Så det bliver en svær kamp for ham, og hvis han klarer den, jamen, så kan det være, at han kan finde nogle ekstra kræfter. Og så må vi så se, hvordan han klarer sig efterfølgende. Tak skal du have.